charmen ved Lyngby, det er jo netop, at man kan køre ned ad Lyngby Hovedgade, og man kan komme meget tæt på. Det er jo selvfølgelig også en charme. Men jeg tror bare, på sigt med den biltrafikudvikling, man ser andre steder, så er man bare nødt til at tænke alternativ. Jeg tror, det er en tilvænning, og jeg tror, det er et spørgsmål om at se, at det kan gøre det nemmere at komme hurtigere til og fra, og det bliver måske ikke helt så stort et projekt at køre til Lyngby, hvis man bor i forhold til letbanen. Vi har indimellem folk, der sådan spørger til parkering, og måske godt kan synes, det kan være lidt mere besværligt. Og der tror jeg helt sikkert, at letbanen kan gøre, at man kan komme til og fra meget hurtigere. Jeg tænker, at letbanen kan være med til at trække gæster til, også på tværs. Det er jo ingen hemmelighed, at vi også har konkurrenter rundt omkring, så det giver os en meget større mulighed for at trække gæster til. Når vi er på toppen af, hvad vi skal være her, så er vi omkring 80 medarbejdere. Og de kommer jo alle steder fra. Det gør de også i dag. Så det vil helt sikkert også gøre det nemmere for dem at komme til og fra. Vi har også åbent tidligt, vi har åbent sent. Det vil gøre det helt sikkert nemmere for dem.